Bogen her i midten er en debutroman. Den er skrevet af Thomas Rydahl. Den har været sådan cirka 15 år undervejs, for ikke at sige det meste af livet. Det er en af de bøger, vi skal have anmeldt her til morgen, sammen med den anden, nemlig Jussi Adler Olsen, den 6. i rækken om afdeling Q. Og til at anmelde har vi som altid vores to faste boganmeldere, Frank Sebastian og Sofie Dallesen. Godmorgen og velkommen. Og lad os starte med debutanten herovre. Hvad ved vi om ham? Ja, altså vi ved jo, at du siger, at han er 40 år, og han er tidligere forfatterskoleelev. Og så tror jeg, at han har bokset en del år med at få den her roman ud. Arbejdet lidt i reklamebranchen, så vidt jeg kunne forstå. Og så, voilà, så ligger den der. Ja, 500 sider. Og når man kigger på den som debutroman, er det så en af dem, hvor man siger, wow? Ja, Ja. Bestemt. Ja. Det er sådan en bog, men som boganmelder jeg håber, der dukker op af og til. Altså en debuterende forfatter, som slår benene væk under dig. Og kan noget, som du ikke ligesom ser normalt. Og det kan den her Emil. Sofie, hvad er det for en bog? Er det en krimi? Er det en roman? Er det en thriller? Det er primært en rigtig god roman, som hvis historie føres frem af et kriminelt plot, eller af et mysterie, som hovedpersonen godt vil have opklaret sådan, af hensyn til sin egen moral. Men det er primært en rigtig god roman om en meget anderledes hovedperson, som er sådan lidt uden for alting, og som har trukket sig fra Danmark og fra det almindelige liv i det hele taget, og sådan den lidt grimme del af det, vi andre kender som ferieparadiset Fuerteventura. Det er altså alle de der arbejdere, som står på bagsiden og ikke tjener en krone. Så den udspiller sig nede på en af de kanariske øer. Ja. Det er, som vi har været inde på, en bog, der har været rigtig lang tid undervejs, nærmest hele livet, fordi jeg havde besøg af Thomas Rydahl i går. Han sagde, siden han var barn, havde bare drømt om at skulle være forfatter. Han blev uddannet 15 år siden på forfatterskolen. Og så spurgte jeg ham, hvorfor var det, der skulle gå 15 år fra du blev uddannet fra forfatterskolen til dit første roman kom? Og han svarede sådan her. Der føler man sig nogle gange lidt idiotisk, at man fortsætter, at man bliver med at stå op, som jeg gjorde i en periode, skrev klokken 5 om morgenen, og sidder og skriver, at man er så, så stedig, at man faktisk tror på, at det kan lade sig gøre. Indtil den dag, hvor man så pludselig bliver læst af nogen, der så siger, det her det giver mening for mig også. 15 år undervejs. Har det været de 15 år værd, når du læser den? Ja, det synes jeg. Den er meget gennemarbejdet. Han skriver godt. Og igen, som Sofie sagde, den her hovedperson er Hart Jørgensen, 67-årig mand, der kommer fra Danmark. Vi ved ikke, han har ligesom vendt konen og barnet i ryggen. Flytter til Fuerteventura og han hutter sig igennem som taxichauffør, og han bor oppe på bjerget og har 2 geder, og han mangler en finger. Hvorfor gør han det? Der er noget af hans forhistorie. Altså, han er meget atypisk helt. Og det er en bog, som har et univers, som hvis man har set Breaking Bad, eller hvis man har set Brødrene Coens film, eller har læst den svenske krimiforfatter Håkan Nesser, så er vi derhenne af. Og det er altså meget lidt underspillet, sådan stille. Altså det er en langsom krimi. Det er en krimi, der lidt er en undskyldning for sig selv, forstået på den måde, at det handler lige så meget om det er Hart Jørgensens udvikling dernede. Og sådan en antihelt, som man ikke kan få for mange af. Et er jo at udtænke en god historie og et godt plot. Et andet er jo så at kunne få den skrevet og skrive det godt. Skriver han godt, Thomas? Han skriver vældig godt. Men han har stor sans for miljøet i det hele taget. Og det er jo vanvittigt godt setup, det der med bagsiden af en ferieø, fordi det er folk fra 100 forskellige nationaliteter. Det er folk, der gemmer sig, det er folk, der ikke har mod til at tage hjem, det er folk, der ikke tør at tage hjem, det er folk, der ikke har penge til at tage hjem osv. Så det er en meget sammensat flok, der giver frit spil på en anden måde, end hvis det udspiller sig i Farum. Og så er han god til at få det, gjort forståeligt, det der med, at moral er mange ting. At det ikke nødvendigvis er den lidt trætte gamle kriminalkommissær, som måske ikke er helt på den rigtige side af loven, men som alligevel kæmper den rette kamp og sådan noget. Man er ikke sikker på, at han rent faktisk er en god fyr, ham hovedpersonen her. Men at han er på vej til noget, hvor han vil prøve at hjælpe, ikke? Ja, detaljerne er skarpe. Altså, han der sidder og drikker lumumba, men så har han ikke noget piskeris, så han pisker fløde med den elektriske boremaskine. Altså, alle de der detaljer er bare på plads, og det er altså meget stemningsskabende. Ja. Altså, Den er jo spået også måske et internationalt gennembrud. Den er i hvert fald solgt allerede nu til udgivelse i 13 lande. Når I lige sådan kigger på den, er det sådan en bog, der har potentiale til at kunne klare sig internationalt og blive en international bestseller? Ja, det synes jeg bestemt. Altså, fordi den er ikke nødvendigvis sådan at rubricere ind i det der Scandinavian noir, eller det, som ellers er stort. Men netop, at den kan appellere
til mange forskellige måder at læse bøger på, fordi den er sådan en smeltedil, fordi den udspiller sig, hvor den gør, og fordi hans sprog er så godt, som det gør, ikke? Så det kan oversættes uden at være nødvendigvis noget, der tilhører en verdensdel. Om vi står med en ny international dansk bestsellerforfatter, det vil fremtiden kun vise. Lige nu der ved vi, at mange aviser har givet den gode anmeldelser og gode stjerner. Hvor meget giver I den? Jeg giver 5. Og hvad er det, siger du? Det giver den også 5. Det er ret flot af en debut. Det må man sige. Så skal vi kigge på en af dem, som ikke er en debuterende forfatter, nemlig Jussi Adler Olsen, der kommer med sit 6. bind i rækken om afdeling Q.